Vejen til accept. Det første trin på vejen er frustration. Det kan for eksempel være, hvis mor siger, du skal slukke skærmen. Barnet går i benægtelse. Nej, jeg vil ej. Du bestemmer ikke over mig. Barnet begynder at forhandle. Må jeg ikke godt lige få lov til at spille banen færdig? Så kommer vreden, når mor siger nej. Barnet siger eller tænker, det er uretfærdigt, lorte voksen. Så kommer sorgen over at skulle acceptere. Og kortisolen begynder at falde, når barnet begynder at græde. Og kortisol er stress, så det begynder at falde. Og barnet accepterer til sidst, at okay. Og mor hun anerkender, at du klarede det. Jeg kunne godt se, at det var svært at acceptere. Fordi vi alle, børn som voksne, går igennem alle faserne på vejen mod accept, når vi oplever frustration over ikke at få det, vi gerne ville, er det super vigtigt, at barnet bliver mødt, får lov at være i følelserne og bliver anerkendt i sin vej til at acceptere begrænsninger, som livet også er fuld af. Så held og lykke. Lavet, tegnet og fortalt af Vibeke Blom.